super vigtig. Og det bliver det bare ikke til. Først det vil også blive fjernet. Fy for, siger jeg bare, Trace. Det er noget af en mundfuld, de altså bliver smadret på den måde der. Nu er vi kommet i gang med Powerligaen, og vi fik ikke den start, vi håbede på. Vi håbede selvfølgelig på at få 4 sejre. Vi har fået en enkelt sejr ud af 4 indtil nu. Der har været lidt Powerleague-snæver, og som vi nærmest kun har i Powerligaen. Det kom lige det var lige en kold spand, men det var en god kold spand i hovedet at få. Jo, altså nu kan man sige, at vi har brugt lidt over en måned sammen med Let på ligesom at få tingene til at fungere. Men 2 uger inden Powerligaen starter, skifter ud, så er der selvfølgelig nogle problemer og sådan noget, man ikke når for løst, inden det hele begynder. Ja, hvis man skal være lidt objektiv i forhold til vores start, så har det nok været påvirket lidt af, at vi har lavet en sen udskiftning. Det er ikke til at vide, hvad det gjorde ved vores performance, men valgte at gribe muligheden, da vi kunne få No Problem Guy fra Amager Problem-projektet med. Ja, altså, jeg skal da gerne indrømme, jeg havde egentlig rigtig regnet med, at jeg skulle spille for Masonic i den her sæson. Ret hektisk at lige finde sin egen plads i det her. Også de har jo allerede en masse idéer til, hvordan det er, vi skal spille, og så kommer jeg med måske et lidt andet syn på os, hvordan det er, vi skal spille. Og det, når der ikke er så lang tid til sæsonen startede, så skulle man ligesom gøre det i rekordtempo, kan man sige. Selvfølgelig og håber på, at man ligesom har sådan en honeymoon, og det hele det bare kører fra start af, men altså, det må man også bare indrømme, at så nemt er det sgu heller ikke. Man også ligesom skulle være med til at udvikle spillet og den måde, Masonics identitet er på. Altså selvfølgelig er det lidt nervepirrende lige at skulle møde folk for første gang, jo, men altså man falder hurtigt i det, når man har brugt så mange timer online med hinanden, så er det lige et akavet kram til at starte med, og så falder man lidt tilbage i de gamle rytmer allerede. Nu har vi haft 2 uger, hvor vi har spillet nu, og vi har også begyndt at spille nogle kvalifikationer, så det begynder ligesom at blive mere og mere vand på holdet i hvert fald. Det er også godt nok, at vi starter tisten på Ancient mod Europa, så vi kan få en god start. Hvad har vi ellers forberedt så? Vi har snakket pistoler og... Nej, det kan vi gøre. Ja, Ancient skal vi så lave en dyre der, eller? Ja, vi skal lave en dyre. Umiddelbart så siger matematikken jo ikke, at det er umuligt overhovedet. Nej, det er jo men det er bare sådan, der kan fandme noget ske meget i det ved sæsonen. Vi vinder resten af kampen. Jeg tror, det bliver tæt. Vi har spillet meget bedre efter. Vi var bare pisse ringe og nervøse. Ja. Vi manglede også bare, altså det var virkelig lidt den første officielle, vi har spillet sammen. Det er bare så vigtigt, når vi spiller de her kampe, at vi får det frem på serveren. Alt det vi normalt viser. Så er det kraftedeme nu! Gør så, gutter. Gang i det. God gang i kunst fra start. Ja, tak. Selvfølgelig har vi en forventning om, at Copenhagen Wolves er det hold, vi skal slå. Jeg har. Nu skal man ikke undervurdere nogen modstandere, men jeg håber da lidt, at vi i hvert fald kan vinde over Wolves. Nice! Sygt! Vi skal jo have nogle point, så jeg forventer i hvert fald, at vi får i hvert fald 3 point. Ja, sådan. Men han spiller jo ikke engang på rundt. Nej, spiller. Han spiller jo ikke engang på rundt. Jeg tror, de første par kampe har været sådan, i forhold til vores spændingsniveau, så har det været helt forkert. Jeg tror, det er sådan, når man kommer op og vinder noget rigtig gerne, så kan man godt vinde lidt for meget nogle gange, så det går ud over ens nerver. Følelsen har egentlig været generelt set, når vi har kommet ind til de der kampe, så har vi gjort nogle ting, som vi normalt ikke ville gøre, når det egentlig bare handlede om for os nu her også at få vores selvtillid tilbage. På papiret der ligner vi jo ikke favoritter efter de første sovspilure, men vi kommer ind med selvtillid og ved, at vi kan vinde begge kampe, så vi er overhovedet ikke nervøse, og vi tror stadig på det. Nu er vi i gang med sæsonen, nu kan vi godt slappe lidt mere af, og vi har vundet vores første kamp, så det er jo bare med at gøre alle de ting, vi har ude i break fremover. Så er det kraftedeme nu! Ja, det er Europa mod Masonic, men vi kan få mere ud af det. Samtidig der sidder altså og prøver at holde der åben her, og finder altså så finder altså også. Kom nu, mand! Spørgsmål der... Kom nu, mand! Nej! Sindssygt! Mit strøm gik. Oh shit. Oh shit. Det er skørt. Vi ramte en rømpust. Headbanger. Det er den der aircondition der. Nogen af jer, der havde taget skade? Nej, det er ikke noget. Havde du taget skade? Ja. Nå, vi tabte. Men det er så typisk, mand. Det er så latterligt typisk. Fuck, jeg har chancen også, mand. Altså, ja, det går for. Også lige midt i runden. Ja.
Ja, hvis det var lige her, ikke? Ja. Så kunne man altså... Jeg fik et fucking chok, da det hele bare slukkede. Ja. Jeg skulle lige så sige, jeg crashed. Er det noget, vi kan gøre for at undgå, at det sker igen, Blak? Vil du det? Bare ikke tænde den der over bagved. Neon? Det er den, det gør det. Det er godt, gutter. Nu tager vi en skrue i stedet for. Så må vi tage den neon til. Ja. Kom så. Fucking resten. Kom så, team. Let's go. Det var strømmen, der gik ned med Sonic, og nu kommer vi altså ud. En efter en lige. Vinder altså en, bliver til 2. Nice! Sindssygt! Anders! Anders! Hvor er der brug, Magnus? Sådan, Magnus! Det tror jeg. Det gør han så. No problem, guy. Hurtigt på. Ja! Kom ind! Der skal komme et dobbeltsving herovre. Kommer det? Kommer det her dobbeltsving? Nej, det kommer simpelthen ikke. Men Botman har 5 kugler tilbage i magasinet. Det er nok til den første. Øj, her Botman. Nej, hvor går han hen og bliver en skider ikke. De stikker på pumpen første gang, og så alligevel. Sådan, mand! Hvor er det rundt at være god i? Jeg tror, det der ud til. Nej, jeg kan ikke det. Mere udspil, det var ikke meget. Sådan. Nice, gutter. Nice, sådan. Jamen, vi vinder begge vores kampe her til aften, og det er mega fedt, fordi det har vi brug for i tabellen. Der fik vi jo, som mange har snakket om, måske ikke lige verdens fedeste start, men jeg skal love for, at en tæt kamp i dag gør forskel. Det var også en fornøjelse at se gutterne få den oplevelse sammen af at være tændte og virkelig at skulle kæmpe for det. Fordi det er jeg sikker på, at det er noget, de bygger på. Vi er sådan et hold, når vi har de her gode oplevelser, så tager vi det med os, så er det et nyt niveau. Og det er mega fedt. Jeg synes virkelig, at de gav den alt, hvad de havde. Det var tydeligt at mærke, når man var i rummet.